Hej og velkommen til en produktvideo fra Soundstore Excel. Vi skal kigge på den her LED-strip fra Ibiza. Den kommer øh, i 5 meter øh, her. Den kan klippes, så den tilpasser til det, du skal bruge den til. Den har 150 lysdioder hen ad de 5 meter, det vil sige 30 per meter. Den kan øh, lyse i rød, grøn, blå og hvide farver. Og så kan den styres manuelt eller automatisk for, øh, for enden, eller via den her smarte... Fjernbetjening som du ser lige her Det er en super billig måde At finde en LED strip på hele 5 meter Samtidig så er det bare Et super godt produkt Farverne er skarpe og klare Og der er faktisk ikke rigtig noget at klage over Så hvis du skal bruge en LED strip Som skal være super fleksibel Og leve op til næsten hvilket som helst behov Så er den her fra Ibiza et rigtig godt bud